Når du gerne vil tabe dig, er det rigtig vigtigt lige at overveje med dig selv, hvordan ser mit liv ud lige nu? Fordi det er sådan, at det ikke lige let for alle at tabe sig, og det er ikke engang lige let for det samme menneske at tabe sig på forskellige tidspunkter i deres liv. Der vil være tidspunkter måske, hvor du var yngre, hvor du måske havde rigtig meget tid til dig selv, hvor du sagtens kunne gå i fitnesscenter 5 gange om ugen, du kunne bruge masser af tid på at forberede maden, og så kan det være, at du lige i øjeblikket er i en periode, hvor du slet ikke har det hverken tidsmæssige eller mentale overskud. Det betyder ikke, at du ikke kan tabe dig, men det betyder, at ofte så er vi nødt til at ændre metoden, alt efter hvor meget overskud vi har. Og det vil sige, det er ikke et spørgsmål om, man ikke kan tabe sig, men det er et spørgsmål om, hvilken hastighed gør jeg det i, hvilke strategier bruger jeg. Alle de her ting er vigtige at tænke ind i det, fordi hvis vi bare kaster os ud i et vægttabsforsøg, der reelt kræver meget mere tid eller overskud, end vi har, så er vi jo dømt til fiasko.